en lille øvelse til dig, som du kan lave, hvor end du er. Uden noget fancy, uden noget udstyr, uden noget andet. Jeg sidder på en stol, du kan sidde i din sofa, eller hvor end du har lyst til at være henne. Du må også gerne stå op, hvis du har lyst til det. Så tag lige en dyb indånding. Og ned. Bare lige for at lande lidt i kroppen, som du har. Og den dag, du har i dag. Så samler du hænderne foran hjertet. Fletter dine fingre. Retter ryggen lidt ud. Vender håndfladerne væk fra dig. Og strækker dine arme frem foran dig, så godt du kan. Og hvis de der albuer er lidt bøjet, så lad dem være bøjet. Prøv lige at mærke det stræk, du får på bagsiden af ryggen. Hen over skuldrene, ud i armene. Så tag lige en dyb vejrtrækning her. Nu strækker du armene op mod loftet, stadigvæk med flettede fingre. Løfter dem op. Og måske kan du strække armene, måske albuerne bøjet. Det er ikke så vigtigt. Bare stræk armene op, og så lave ryggen lang. Ja, et lille løft af brystkassen. Og måske du endda har overskud til at tilte hovedet tilbage. Træk vejret. Og så slipper hænderne og hovedet vipper op på plads. Armene går ud til hver sin side. Nu har jeg dit skab, jeg rammer, så jeg glider forsigtigt ned langs skabet. Ja, så lad hænderne lande her i skødet. Luk dine øjne. Tag en indånding. Og en udånding. Bare lige mærk det her lille stræk. Hvad det havde af forskel hos dig. Og hvis du så har lyst til det, så kan du gentage det. Og ellers så blinker du øjnene åbne. Og er klar til at gå videre med din dag. Nu skubber jeg mig lige lidt tættere på. Den her lille øvelse, den er bare til dig. For også at vise, at hey, du kan sagtens lave yoga. Det her, det var en yogaøvelse. Og det kunne være rigtig dejligt at lave et længere program. Men nogle gange, så er det her, man har tid til. Et stræk, der tager måske 2 minutter. Så det er det, vi gør her i dag. Og der behøver vi ikke nogen yoga-krop på en palmestrand. Vi sidder på en kontorstol, eller hvor end du nu sidder, hvor end du er henne. Så tak fordi du så med. Jeg håber, du kunne bruge den her lille øvelse. Og del meget gerne med mig her i denne her mail. Men hvad er det, der er din allerstørste forhindring for at komme i gang med yoga, eller for at få lavet yoga, og for at få brugt yoga? Så del det meget gerne med mig. Ha' en dejlig dag.